alle sammen, og velkommen til dagens video, og også hjertelig velkommen tilbage til kanalen. Der er gået 3 billioner år, siden at jeg har lagt noget op. Der har været lidt her og der, som har forhindret mig, men nu er jeg tilbage med en ny video til jer, og jeg har glædet mig sindssygt meget. I dag har jeg valgt, at emnet for den her autismevideo skal være kommunikation. Det er et emne, der står mig meget nært, og som jeg bøvler rigtig, rigtig meget med i min hverdag. Og jeg tænker, at jeg ikke er den eneste, der bøvler med det her kommunikation. Så jeg tænkte, at det kunne være fedt at lave en video om det, så jeg kan fortælle jer lidt om, hvad det er, jeg har svært ved omkring kommunikation. Og jeg vil også vise jer nogle eksempler på, hvordan det kan være for mig at kommunikere med andre mennesker uden for meget snak. Så synes jeg det bare, at vi skal hoppe ind i videoen. Når jeg tænker på spontane samtaler og small talk, så kan jeg ikke helt beskrive, hvad det er, der sådan foregår op i mit hoved. Men jeg føler lidt, at det hele bare bliver sort for mig. Og jeg kan ikke rigtig sådan fokusere på, hvad det er, der foregår rundt om mig. Og hvis vi tager et eksempel, hvis vi har gæster på besøg, eller min familie holder noget fest, og jeg ligesom er nødt til at være med i selskabet, så kan der meget hurtigt opstå det her med, at folk bare sidder og snakker. Det er sådan nogle lynsamtaler, hvor det bare er sådan noget pingpong frem og tilbage. Og der taber jeg simpelthen tråden. Der er det den her klap, der slår ned for mig, og jeg bliver træt og doven. Jeg kan ikke være i nuet. Jeg forsvinder bare et andet sted hen. Så har jeg egentlig bare mere lyst til at rejse mig op og gå op på mit værelse og bare være for mig selv. Jeg kan godt se, at jeg måske skal øve mig lidt på det. Men ja, det er simpelthen bare, det er virkelig svært for mig. Her får I et lille indblik på et andet eksempel på en kommunikationssituation, som jeg har ret svært ved. Hej Emma! Hej! Ej, det er længe siden, hva'? Hvordan går det med dig? Ej, ved du hvad, det går faktisk rigtig skidt. Det er bare fordi, der er den her fyr, jeg er super vild med, og han behandler mig bare ikke særlig godt, og så det har vi flyttet lidt, men jeg er bare super bange for, at han ikke sådan kan lide mig på den måde. Og så her forleden, så jeg også bare, at han snakkede, han var begyndt at skrive med en anden pige, og så er jeg bare mega bange for, at de nu bliver kærester, og jeg er bare super fedt, fordi han sagde, at jeg ved bare, hvad jeg skal gøre, og så når han begyndte at skrive med hende der pige, og jeg bare blev skubbet helt ud af det, hvad skal jeg så gøre? Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal selv arbejde, så det er sygt. Det der med at gøre et svar kort og godt, det er ikke lige det, jeg er bedst til. Og jeg skal virkelig øve mig i, at finde ud af, hvem jeg vil fortælle hvad til, så jeg ikke får udstillet mig selv. Og jeg skal øve mig i at virkelig korte ned på mine svar og gøre dem gode og korte. Jeg kan nemlig få det ret skidt, hvis jeg får fortalt noget, som der var alt for personligt, og som jeg egentlig ikke havde lyst til at dele. Så ville det jo være bedre med et kortere og bedre svar. Og så kunne det faktisk nogenlunde se sådan her ud. Hej Emma! Hej! Ej, det er længe siden, hva'? Hvordan går det med dig? Jo, du ved, det går lidt op og ned, ikke? Men ellers går det fint nok. Sådan kan man også gøre. Kort og godt. Så kører vi. Det er ikke lige altid, det her det sker. Det kommer lidt an på, hvilken situation jeg står i. Men når det så sker, så kan det ret nemt gå galt. Og det kan se sådan her ud. Det her er en af de virkelig akavede
situationer som jeg faktisk har stået i rigtig mange gange før. Og de er rigtig svære at komme ud af, især hvis ikke man ved, hvad man skal sige og hvad man skal gøre. Når jeg endelig får mod til at sige noget, så tager jeg tit udgangspunkt i en film, jeg har set, eller hvordan personen har det sådan. Så kan man for eksempel sige, nå, men lige for at bryde tavsheden, hvordan går det, eller hvordan har din dag været indtil videre, eller noget i den stil, fordi det giver nemlig også den anden person chancen for at sige noget. Det er heller ikke altid, det her sker. Det kommer også lidt an på, hvilken situation jeg står i, og hvordan spørgsmålet lyder. Og når det så sker, så bliver alting bare sort, og så får jeg holdt den her ret underlige og akavet lange pause. Ja, det føles som en evighed. Og det kan egentlig godt være en ret dum situation at stå i, fordi at det gør, at jeg bliver usikker på mig selv, men også på den anden. Men det gør også, at den anden, som har stillet spørgsmålet, også bliver usikker på mig, og ligesom mister interessen for spørgsmålet. Og det kan der komme en ret akavet situation ud af. Og den vil jeg gerne vise jer her. Okay. Hvilket emne synes du, I skal vælge? Der er jo det her, og så er der det her. Hvad synes du? Jamen, hvad med den her? Okay, så tror jeg bare, at jeg vælger, fordi du... Og så kunne den måske se sådan her ud i stedet for. Okay. Hvilket emne synes du, I skal vælge? Der er jo det her, og så er der det her. Hvad synes du? Jeg synes måske, vi skal tage den her. Den synes jeg lyder ret spændende. Ej, hvor sjovt. Det var lige præcis det emne, jeg sad og tænkte på, at vi skulle tage. Skal vi så bare ikke tage den? Jo, det synes jeg, vi skulle. Ja, det her, det kan virkelig også være svært for mig. Jeg laver den konstant. Og det er ikke for at være ond eller noget, fordi jeg ved, hvor super vigtigt det er at spørge ind til andre. Enten så klemmer jeg det bare, eller også så ligger jeg bare ikke rigtig mærke til, at det er noget, jeg skal gøre. Og det kan også blive en ret dum situation en gang imellem. Altså hvis nogen kommer og siger til mig, at de har været til jobsamtale, eller at de lige har været inde og se en ny film i biografen, så ligger den jo selvfølgelig op til, at det er noget, man skal spørge ind til. Ej, hvordan var filmen, eller hvordan gik jobsamtalen? Og det fortæller jo den anden person, at man faktisk er interesseret i, hvad det er, de siger. Og så kan de også ligesom få det sådan behageligt indeni bagefter. Så sidder man ikke med den der klump i halsen. Og det kan jeg godt have lidt svært ved. Og som sagt, det er overhovedet ikke noget, jeg gør for at være ond. Det er simpelthen bare noget, jeg ikke lægger mærke til. Og det er simpelthen så svært at huske en gang imellem. Og den situation kan se sådan her ud. Ej, ved du hvad? Jeg var til lægen i går. Okay. Ja, I kan godt se, at det nok ikke lige var det bedste svar at sige... Okay, jeg kan som sagt godt se, at det er noget, jeg skal øve mig på, fordi det er faktisk en rigtig, rigtig vigtig ting omkring det her med kommunikation. Det er lidt ligesom at spille pingpong. Først så kaster den ene bolden, så kaster man bolden tilbage, og sådan kører den bare.
Så det virkelig noget, jeg bare skal øve mig på. For ligesom at vise den person, jeg snakker med, at jeg faktisk er interesseret i, hvad de siger. Og det er jeg sikker på, at de vil synes bare mega rart, og det vil jeg nok også selv synes. Det var så alt for i dag, venner. Jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Giv den et thumbs up. Og så glæder jeg mig bare til at se jer i min næste video. Så glæder jeg til det. Det vil jeg i hvert fald gøre. Og så ses vi bare senere. Hej hej!